Lisa, Amelie, mein Statesdom. Ja, og vi er så dygtige, de kan selv se en fin en storm laver. Glansmor laver. Ja, Amelie, hun har selv lavet den her. Det kan man se. Helt selv. Amelie, må mor se, hvad du har lavet? Må jeg sige, den er fin. Amelie har også lavet den her. En lille smule med mors hjælp. En lille smule. Men faktisk ret meget selv. I er så dygtige. Ej, hvor vi hygger.